Og så kommer det absolut sidste nummer. Dans. Og altid så tænker jeg, nej, jeg skal ikke danse. Jeg gider sgu ikke danse mere. Det er overstået. Det var engang. Eller sådan noget, ikke? Så kommer det lige pludselig helt uventet, uden at jeg tænkte på det. Så der er det for nylig. Der var der en aften, og jeg havde lyst til at danse. Og så blev jeg ved med det. Så er man jo hinsides træthed. Man er dødtræt. Man kan ikke danse, hvis man skulle lytte til sin krops signaler. Det kan man altså ikke. Og det må man lade være med. Men så kommer der også en hemmelig energi, en eller anden mærkelig hemmelig energi. Og der er måske 2-3 numre, som er noget værd sådan en aften. Noget med Marvin Gaye, noget med James Brown for eksempel. Otis Redding. De er også gode, de numre. Dem venter jeg så bare på sådan en aften. Det må godt komme flere gange. Så er det ligesom om, man løfter sig fra stolen. I bedste fald, så rejser man op, og så danser man med en kvinde. Det vil sige, at man flytter sine fødder nogle få millimeter. Ikke mere. Det er jo bare et greb, ikke? Og tæt, tæt, tæt. I Haiti har vi en præsident nu, som er tidligere musiker, tidligere kæmpe navnsmusiker. Og jeg kender ham godt, og han har altid sagt til sit publikum, nu må I danse kollega, kollega. Det betyder klistret til hinanden. Ellers kan I godt gå hjem. Det synes jeg er enormt flot ordre til sit publikum. Og det fungerer. Man kan jo mærke kroppen. Man bliver meget varm, når man står i den der situation og har et godt tag om sin kvinde. Ned om ryggen. Meget godt tag. Underlagt armene om min nakke. Så er man jo godt sammen. Ja, man sgu. Nu skal man ikke flytte sig ret meget. Det hele hemmeligheden. Det er næsten det der. Næsten, næsten ikke bevæge sig. Det er skide godt. Det er jo så utroligt sanseligt. Fuldstændig alt om. Det er vidunderligt, synes jeg. I de bedste øjeblikke, hvor man glemmer sig selv. Jeg taler om sjældne øjeblikke. Der kan man føle, at man er familie med det. Altså, at man meget godt forstår det der med, at man kan glide hen over kanterne i rytmerne. Man bliver fri som en fugl hen over taktslagene. Det er jo skønt.